det skal du ikke. Gabriel, nej! Gabriel! Kom nu ud, Elias. Det er da skide ulækkert derinde. For fanden da, han har ødelagt det hele. Er det derinde? Hvad er det der? Det er vores mødre. Hvorfor er de der? Fordi vores far var en voldsom syg mand. Har far gjort det der? Hvorfor? Far var født steril. Ligesom vi alle sammen er det. Men han fandt en løsning. Han inseminerede vores mødre med forskellige typer modificeret dyresæd. Blandet med stamceller fra sig selv. Men det virkede ikke. Gjorde det? Det kun med hønsene. Og ikke til at starte med. Han inseminerede sin første kone hele 14 gange. I oktober 1966 så lykkedes eksperimentet. Og han får skabt sit første barn. En søn. Med sæd fra tyren Isak den anden. Og 3 år senere, så gentager han eksperimentet. Den her gang med en ugle. Får endnu et drengebarn. Og så skriver han i sine notater her i 1969, hvordan hans 2 første børn ikke lever op til hans fremsatte krav. Så han opgiver dem og bortadopterer sin menneskeugle og sin mennesketyr, som man kalder dem. For at i stedet for at prøve at skabe en møne. Er Elias så halv tyr? Ja, han er mennesketyr, blev der sagt. Hør dog efter. Elias er 11,4% tyr. Og 88,6% far og hen derovre. Det vil så sige, at han er halvbror til Isak, der står oppe i stallen. Det gør han så ikke mere. Hvad er jeg så? Du er 9,5% mus, Josef. Er jeg mus? Ja. Og du er hund. Gregor. Labrador. 10% livet. Er jeg hund? Du vidste det. Hvorfor har du ikke sagt det? Jeg ville da gerne have vidst, at jeg var hund.
Hvad er du selv, Frans? Frans er høne. Jeg er ikke høne. Jeg er 15% høne. Jeg er møne, menneskehøne. Det er noget helt andet. 15%, det er da meget, hvis jeg kun er 9,5. Ja, det er faktisk en del. Faren prøvede for at forøge dyrets procentdel, og det lykkes fuldstændig med mig. Men jeg er det mindste mus. Det er meget bedre, end at være høne. Det ved vi da ikke noget om, Josef. Der gælder helt andre regler her. Hun er bedst. Det er et helt andet system her, Gregor. Og du er kun 10%. Så jeg er faktisk meget mere høne, end du er hund, hvis det skal være. Hønen er under hund, Frans. Hunden slår alt. Stop mig fandme! Så må vi da Gabriel afgøre det. Ikke? Så vil vi få at vide, hvad han er. Ikke? Lad os få at vide, hvad han er. Fordi han er nemlig Ule. Jeg er 7,1% ule. Og Ulen er det ultimativt dårligste. Og så er det måske ikke engang særligt dårligt at være høne. Hvad døde de af? Hvorfor kunne de ikke bare føde os? Det tror jeg da også sagtens, vi kunne. Men faren brød sig ikke særlig meget om komplicerede operationer. Så derfor foretog han altid dødelig kejsersnit. Hold op, det må have gjort ondt. Som far altid sagde. Et liv for et liv. Kan vi så virkelig aldrig få børn? Vi er en krydsning mellem to arter. Og hybrider vil næsten altid være sterile. Men når far kunne, hvorfor kan vi så ikke også? Hvorfor sidder du derinde, Elias? Kom nu ud. Undskyld. Nå, det skal du ikke tænke på nu. Så skal du også sige undskyld. Det var hårdt sagt, det du sagde. Ja. Ja, det var det. Og det var ikke rigtigt, det du sagde om mig. Det var rigtig mange af de ting, du sagde om mig, der ikke var rigtige. Okay. Jeg ved ikke, jeg tror, jeg kommer til at dumme mig med de der høns. Som Isak. Det er den drøm, jeg altid har haft. Og jeg okay, nu siger jeg sådan noget, som du skal ikke sige mig imod. Jeg er ikke helt normal. Det er jeg ikke. Det er der ikke rigtig nogen af os, der er. Kom nu ud, Elias. Må jeg så godt komme der? Jeg har ikke lige haft mulighed for at vaske mine hænder. Må jeg godt?